Jeg sutter gren på min lære. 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 På min lære. Han skæg det krasset mod mit lår. I frikvarteret bliver jeg trukket ud i et kosteskab, hvor jeg får pis med en ledning og bliver bundet med et ræb. Han siger, hvis jeg vil undgå lektier og eksamensstress i år, så skal jeg kravle ned på fire og sige som vi får. Jeg sutter kring på min lærer, men lærer ikke en skid. Min far er psykopater, min mor er paranoid. Den ændres heller ikke, i hvert fald ikke op. Men jeg behøver så ikke at læse noget, for jeg sælger bare min krop. Men jeg klemmer alt for hårdt, så Jensens boller falder af. Han hyler som en stukken gris, og jeg fornemmer på hans blik, at jeg hellere må se at finde mig en anden lærer til matematik. Jeg sutter kræver på min lærer, men lærer ikke en skid. Min far er psykopater, min mor er paranoid. Min karakter, den ændres heller ikke, i hvert fald ikke op. Men jeg behøver selv ikke at læse noget, for jeg sælger bare min krop. Jeg sutter kræver på min lærer, men lærer ikke en skid. Min far er psykopater.